Goddag og velkommen til. Mit navn er Niels Strede Danielsen, og jeg er produkt- og salgschef på Claes Mejetærsker i Danmark og arbejder hos den danske importør Danish Agro Machinery. I dag skal vi have lidt fokus på Semos Automatics, som er Claes' automatiske høstoptimeringssystem. Og det vi skal have fokus på, det er, jamen, hvad består det her Semos af? Hvilke forskellige niveauer kan man vælge det i, og hvordan startede alt det her? Claes, de lancerede Semos tilbage i 2011, men allerede længere tilbage i tiden, jamen, der er de første af de systemer, vi bruger til vores Semos, de er kommet med. Og det skal vi se nærmere på i dag. Så de næste 10 minutters tid cirka, der står den på Semos Automatics. Grundstenen i al mejetærskeroptimering, jamen det er, at vi skal have mejetærskeren til at køre med den rigtige mængde materiale ind i maskinen konstant. Det vil sige, at vi skal have mejetærskeren til hele tiden at justere sig efter den afgrødemængde, der kommer ind. Allerede tilbage i 2006 introducerede Claes det her Cruise Pilot system. Og Cruise Pilot systemet, den fungerer ved, at vi har en valse ude i indføringen, som måler, hvor meget materiale, der kommer ind. Så det vil sige, at den måler ikke på, hvor belastet skærebordet er, eller på, hvor belastet maskinen den er, fordi så er det allerede for sent. Den måler i stedet for på, hvor meget mængde materiale har vi i indføringen. Med det samme, vi kommer et sted hen, hvor der er lidt mere eller lidt mindre, så vil niveauet og højden på valsen falde eller øges, og så vil maskinen tilpasse hastigheden efter det. Derudover så er cruisepiloten også softwaren bag det, den sørger for, at vi kan køre efter flere parametre. Så det vil sige, oftest, jamen så tillader vi en vis mængde, og vi ved, når vi kører så meget materiale igennem, så når vi vores bilgræns, og så er det der til, vi kører max. Derimod, hvis vi kører i raps eksempelvis, hvor vi ikke kan bruge spildindikatoren så meget, fordi strømmaterialet oftest er lige så tungt som kernerne, og så vil det give en ugyldig måling, jamen så vil vi køre efter ren volumen og sige, ved den her volumen kan vi se, at vi har et acceptabelt spild, og vi har et rigtig godt flow i maskinen, og en flot færdigvare, og så er det kun niveauet og højden på den her valse, man kører efter i raps. Semos-automatikken er opbygget i tre forskellige niveauer, når vi snakker tærskning, udskillelse og solkasse. Det vil sige, at vi har auto-cleaning, som er vores automatisk solkasseindstilling. Vi har auto-separation, som er vores udskillelse. Det vil sige, det er automatisk styring af rotorne, vores rotoromdrejninger og vores rotorklapper. Og vi har auto-threshing, hvor vi simpelthen også har selve tærskningen med. Det vil sige, at vores broafstand og vores cylinderomdrejninger tilpasses automatisk i forhold til betingelserne. Det unikke ved det her, det er, at vi kan bygge det op, som vi vil. Og der kan man sige, oftest kører det sådan, at solkassen og rotorne, det hører sammen. Så der vælger man at sige, jeg vil gerne have en maskine, der optimerer sig selv på solkassen og på rotoren, så vi har en flot renvare, og vi har en optimal udskillelse, og så kan jeg selv styre min tærskcylinder. Eller også kan man også vælge at sige, jeg vil gerne have det sidst med, og være sikker på, at 100% sikker på, at den færdigvare, jeg afleverer, den er i orden. Og så vælger man at få auto-threshing med os. Hvis man vælger auto-cleaning og auto-separation, så er det unikt ved Claes' system, at i stedet for, at det er bygget op på en masse nye teknologier og sensorer, jamen så er de sensorer, vi har i maskinen, de er sådan set ligesom de var i en Lexion 500-serie, dengang den kom. Så vi har ikke nogen ny teknologi, det hele er bygget på erfaringer. Med det samme, vi går over i vores at vælge auto-threshing-delen med, jamen så får vi også et kernekamera med. Og det er den nye del af det her system, hvor vi tager to billeder i sekundet med kameraet i toppen af kornelevatoren. Og ud fra det, jamen så kan maskinen selv se, hvor mange knækkede eller skaldede kerner vi har, og indstille sig efter det. Alle de her automatikker, de er jo til for at gøre det nemmere for piloten at køre med maskinen. Men de passer ikke 100% sig selv. Vi skal stadigvæk ind og vise dem, hvilke rammer de skal køre indenfor. Og det er os, der giver betingelserne for, jamen, hvad er det maksimale spild, vi ønsker at køre med, og hvordan ønsker vi at have vores færdigvare. Og det synes jeg, alle de her ting, og hvordan man får lavet en grundindstilling af Semos, det skal vi kigge nærmere på oppe i kabinen. Som sagt, uden for maskinen, så er der de her grundindstillinger, de her rammer, som maskinen skal arbejde indenfor, vi skal have sat. Derfor er det først, vi gør, når vi skal ud og køre med det her Semos, at vi vælger selvfølgelig, hvad for en afgrøde er det, vi skal køre i. Der har vi her en hurtig funktion, hvor vi kan lægge tre afgrøder ind, vi kan skifte imellem. Vi har derudover inde bagved i vores afgrødedata, der har vi også
en masse andre afgrøder, vi kan lægge ind. Vi kan også selv vælge, hvad for nogen, der skal ligge ude foran i hurtigmenuen. Og vi kan gemme vores egne indstillinger, så den har et udgangspunkt at starte ud fra. I dag vælger jeg til at starte med, at vi skal høste hvede. Nu vil maskinen så indstille sig selv, hvis den var i gang, og indstille alle grundindstillingerne for hvede. Og så ved den, nu har vi et startpunkt, vi kører i. Så har vi de her automatikker på selve maskinen. Og det er jo, at vi har automatik på tærskecylinder og tærskebro. Vi har automatik på vores rotoromdrejningstal og på vores rotorklapper. Og vi har på vores sol, det vil sige solåbningen og solunderblæserens omdrejningstal. Når der er vist et A her, jamen så betyder det, at med det samme vi trykker på autoknappen på joystikket, så skulle det gerne blive sort, og så er automatikken aktiveret. Vi kan hurtigt slå det fra og til ind i automatik. Så kan vi slå den enkelte fra. Så hvis vi siger, at i dag vil jeg gerne selv styre min tærskecylinder, så kan jeg slå den fra. Jeg kan også sige, at i dag der vil jeg bare gerne have, at maskinen holder et fast rotoromdrejningstal. Så kan vi også slå den fra for sig selv, men den vil stadigvæk styre på solkassen og sørge for, at vi får en pæn færdigvare op i kabinen. De her parametre, de styrer sådan set sig selv, og der har vi jo en grundindstilling. Så det vil sige, at når vi har valgt afgrøden, og vi har fået indstillet vores cruisepilot, og vi begynder at køre på semer, så den skal indstille sig selv, så vil den hele tiden ændre noget, og den vil også lynhurtigt komme med en acceptabel niveau. Så kigger vi om i korntanken, og hvis vi kan se, at der er for mange knækkede kerner eksempelvis, så går vi ind i optimeringsstrategi. Og så kan vi klikke en gang på blødere tærskning, eller vi kan klikke på bedre udtærskning, hvis vi synes, der er for mange skaller omkring, og vi kan sige bedre renhed, hvis vi synes, der er for meget strømmateriale i tanken. Når snitteren ikke er stået til, så kan vi samtidig vælge bedre halmkvalitet. Og det er simpelt bare ved at trykke en gang her. Nu kan vi gøre det på solkassen, når maskinen ikke kører. Nu her, så vil den gå ind og lave en pænere færdigvare. Og det unikke ved systemet er jo, at den færdigvare, vi så har valgt nu, den holder den i løbet af dagen. Så det vil sige, at når det bliver mere tørt op ad dagen, jamen så er det helt andre indstillinger, maskinen kører for at lave den samme færdigvare. Når vi så har lavet alle de her grundindstillinger, og vi ligger og høster med systemet, så vil vores cruise, den vil hele tiden indikere her ovenfor med en gul pil, hvad er det lige nu, der sætter vores fremkørselshastighedsbegrænsning. Så det vil sige, at hvis det er rotorspild, så vil den vise et lille gult symbol af rotorne. Og hvis det er solspild, vil den vise et lille gult symbol af solen. Eller hvis det er vores valse, at den maks højde, vi har indstillet, den må have, at det er den, der begrænser den. Jamen, så vil den vise et symbol for det. Så vi får hele tiden en indikator for der, hvad er det, der begrænser vores fremkørselshastighed. Derudover, så kan vi også heroppe på vores kapacitetslinje. Nu står den mellem 0 og 8 tons. Hvis vi lægger og høster 60 ton i timen, så vil den selvfølgelig stå mellem 0 og 100 ton herop. Og på den linje, der vil du også lægge symboler for, hvor er kapaciteten på alle de forskellige segmenter af maskinen. Så det vil sige, der vil vi have et billedvisning af vores motor. Hvor tror den kapacitetsgrænsen er for motoren i dag? Hvor er kapacitetsgrænsen for rotorne? Hvor er den, eller rotorspildet, solkassen? Og så videre. Og der vil den er udfordringen så at få de her kapacitetsindikatorer til at ligge oven i hinanden. Fordi så har vi en maskine, der spiller, og hvor alle begrænsningerne de ligger oven i hinanden, og vi har maks effekt ud af maskinen. Som sagt, så er CMOS et unikt system, og der er et hav af muligheder i det. Man kan selvfølgelig også vælge at sige, at man har masser af erfaring i selv at køre mytasker, og man elsker at sidde og nørde med selv at lave indstillinger. Så er det måske cruisepiloten, man får de fleste procent ud af i kapaciteten. Men igen, hvis du har en vare, du skal aflevere, du vil være sikker på, at du holder den samme færdigvare i løbet af dagen, så er CMOS helt sikkert et unikt system, der sørger for at hjælpe med det. Tak fordi I kiggede med. Jeg håber, I fik noget ud af det. Ses derude.